Det kan godt være, at EM 2020 lige er slut, og hypen basically er faldende for hver dag, der går. Men der er i hvert fald én ting, der ikke er faldende, tværtimod, og det er altså min kærlighed til det danske landshold efter den her slutrunde. Fordi hold nu op, boys. I har gjort os så stolte. For evigt taknemmelig. Derfor synes jeg også, det gav anledning til, at jeg i dag på kanalen ville tage en quiz, som jeg basically har set JK tage, så ja, skud JK, jeg tyvstjålet den her video i dag fra ham, så ja. Fordi som I kan se på skærmen her, så skal vi altså tage en test. Se, hvem du minder mest om på landsholdet, og jeg er faktisk virkelig, virkelig spændt. Jeg ved, at JK han selv fik Christian Nørgaard, så jeg er faktisk virkelig spændt på at se, hvem jeg får her. I hvert fald skal der lyde et stort skud til BT for at have lavet den her quiz, sat den sammen, og der står også en lille hurtig, forord her. Minder du mest om Kaptajn Kjær, Murmester Schmeichel eller måske Iskolde Dolberg? Baseret på tidligere interviews, tv-udsendelser og et lille drys fordomme, har BT lavet en test, hvor du kan finde ud af, hvem du minder mest om af Kasper Hjulmands EM-helte. Ved at svare på en række simple, men også på mange måder livsdefinerende spørgsmål, får du herunder svar på, hvem du måske bør få trykt på bagsiden af din næste landsholdstrøje. Okay, jeg skulle til at sige, at det er fandme i orden, men så ender jeg sikkert med at få sådan en, well, okay, to be fair. Nej, jeg skulle til at sige, at der er nogen, jeg ikke rigtig bruger mig om på landsholdet, og det er der heller ikke. Men I ved, jeg mimer meget på Braithwaite, så det skulle ikke ondt. Kæft, det vil være memes. Men anyways, nok snak. Mine damer og herrer, lad os hoppe straight ud i det. Først, hvor kommer du fra i Danmark? Jeg er selvfølgelig, som I ved, stolt fynbo. Let's go. Altid rated OB. Eller noget. Men jeg er selvfølgelig født og opvokset på Fyn, bor her stadigvæk, planer om at bo her resten af mit liv. Fyn er fin, OB er til grin, let's go. Hvis du kun havde følgende muligheder, hvor ville du så helst på ferie i år? Oh shit, okay. England, Frankrig, Italien, Spanien, Tyskland. Uff, den er svær. Der er rigtig mange gode her, synes jeg. Fordi, I mean, jeg gad godt til alle sammen. Jeg gad måske mindst til sådan noget som Tyskland, for der har man været før. England har jeg også været før, men to be honest, det er kontroversielt at sige nu, men jeg elsker England. Fuck, det kan jeg ikke sidde og sige den her. Jeg elsker landet England, okay? Jeg elsker London, byen. Jeg elsker ikke folket. Det gør jeg faktisk også, men ikke alle dem, der opfører sig som idioter efter EM, eller generelt under EM også. Så don't get me wrong, men jeg har jo planlagt om, jeg skal over se noget fodbold i England snart, men to be honest, det skal jeg også i Italien. Det skal jeg måske også i Spanien. Jeg tror, jeg vælger at gå med England her, og det gør jeg af den meget simple årsag, at det er et land, jeg sådan faktisk legit ved, men jeg er ret sikker på, at jeg kommer til at besøge i år, så that makes sense. Kan du lide Alpha BTM-sang? Jeg hader den som pesten. Det er, I'm so sorry, Alpha BT. Jeg er sikkert meget fin, og jeg lavede godt musik, men jeg laver ikke engang sjov, når jeg siger, at jeg har hørt den ene gang, hvor det var, jeg rent faktisk, altså sjov nok ville høre den, og så var jeg sådan, det trash, jeg har ikke hørt den en eneste gang siden. Så, ja. Hvad kan du ellers lige høre? Okay. Westlife. Jeg tror måske bare, jeg skulle lade mig sidde og prøve at udtale dem her, fordi der er sikkert mange af dem, jeg ikke kender. Temaet for Olsenbanden. Det kan også noget. X-Factor hits. Bruce Springsteen. I mean, der er faktisk mange gode her. Daft Punk. Banger. Men, I mean, jeg ved ikke, om jeg har set det. Tattooen her. Det er en Eminem-tattoo, så ja, der kan ikke være så meget at komme efter det her. Det er, I'm sorry to say, jeg er en kæmpe Eminem fanboy, jeg har været det hele mit liv. Det næste vi har, hvilket tøjmærke kan du bedst lide? Hugo Boss, Nike og Adidas, eller noget helt andet. Jeg synes, det der med noget helt andet, det er et rigtig kedeligt svar at gå med, fordi det kan være så mange ting. Altså det kan være, jeg kan ikke lide mærketøj, det kan være, jeg kan lide noget helt dyrt mærketøj, som Gucci og sådan noget der. Det er et cop-out answer. Det giver ikke nogen mening. Altså, to be honest, jeg elsker alle tre. Jeg sidder legit i et par Adidas shorts nu. Tidligere, da jeg var ude at gå i dag, så havde jeg min Nike-sko på. Ja, og Hugo Boss har jeg så også noget, en del liggende af inde i mit klædeskab. Så jeg har en del af alt det her. Jeg tror, det jeg vælger at gå med dog, det er
den er svær, fordi du kan ikke bede mig om at vælge mellem Nike og Adidas. Jeg tror, jeg vælger at gå med Hugo Boss, fordi det er sådan et lidt, det er lidt mere fint, og det er det, jeg egentlig godt mest kan lide, sådan noget Hugo Boss, Tommy Hilfiger, Calvin Klein, alle dem der. Så derfor vælger jeg at gå med Hugo Boss. Hvem synes du er sjovest? Kasper Christensen og Frank Hvam, Anders Mattesen, Timon og Pumba, Tobias Dybvad, og igen, det forfærdelige svar, jeg gider ikke engang nævne det. De er alle sammen gode her. Jeg må være ærlig nu om, den ligger mellem Kasper Christensen og Frank Hvam. Jeg elsker Kloven. Fantastisk serie. Anders Mattesen har set ham helt, siden jeg var helt lille. Også fantastisk. Ja, derfor tænker jeg, at jeg vælger at gå med ham. Klart en af mine absolut yndlingskomikere, hvis ikke min yndlingskomiker for all time. Fantastisk. Hvad vil du helst have til aftensmad i dag? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Det kan jeg ikke engang selv finde ud af. Jeg er officielt nået det punkt nu, hvor det hedder frysepizza. Pretty much hver dag. Ja, okay, det er ikke godt. Okay, I'm sorry. Jeg fik det helt dårligt, da jeg sagde det der. Spaghetti med kødsovs. Calzone. Risotto. Ja, nej, jeg spiste. Nej, det der, det er, de har set for meget Hell's Kitchen. Risotto, det er der på basically hver eneste menu i Hell's Kitchen. Og jeg har aldrig prøvet det før. Blommus, ja, nej tak. Sushi, det er også et pænt nej tak. Panik, kæft, jeg kunne godt få pandekærne endnu. Avocadomad, jo. Okay, så let's be honest. Den ligger mellem spaghetti med kødsovs, calzone pizza eller pandekære. Og vi går sgu med spaghetti med kødsovs, fordi det kan sgu noget, og det er fandme lang tid siden, jeg har fået det. Det var sådan det eneste, vi fik, da jeg boede hjemme dengang. Okay, nu skal det ikke lyde som om, at vi aldrig fik andet end spaghetti med kødsovs, men vi fik det rigtig tit, da jeg boede med mine forældre. Og siden jeg flyttede hjemmefra, jeg har faktisk ikke fået det en eneste gang. Det er faktisk virkelig skuffende. Okay, det var så også dagens bord. I'm sorry. Så jeg er der stadigvæk ser med i nogle fucking legender, okay? Hvad skal du have at drikke til? Kokio, øl, gin tonic, 7-up, te eller igen? Det her, det er simpelthen bare det dummeste svar, du nogensinde giver. Hvis man giver det her svar, altså, så beder du jo også bare om at få et dårligt svar. I mean, ja, så kan du ikke være skuffet over den spiller, du bliver. Prøv at høre, alle sammen, I ved godt, jeg drikker ikke alkohol. Øl og gin tonic siger mig ikke noget. 7-Up er fucking trash. Prøv faktisk Kondi, måske. Te drikker jeg heller ikke. Så med andre ord, der er kun en mulighed her at vælge faktisk. Så det er Kokyo. Det kan så også siges. Det kan noget. Vi går med Kokyo, og så har vi altså til sidst. Hvilken random fact passer bedst på dig? Hold da kæft, et creepy billede. Jeg føler mig virkelig stared down her, og jeg kan ikke rigtig få øjnene væk. Okay, det er ja, lad os bare komme videre. Der er så mange svar også, så jeg skal sidde og læse svarene, mens jeg ved, at der er en eller anden pige. Det er en pige, right? Der sidder en eller anden, der står bare en eller anden og stiger på mig der. Okay, jeg tror det gør sådan, at jeg fik det faktisk lidt dårligt over det der. Okay, et fun fact. Jeg elsker Lego. Jeg ejer en julesweater. Det gør jeg faktisk. God damn. Jeg bruger benvarmere, når jeg flyver. Det har jeg så aldrig prøvet før, men måske jeg skulle prøve det. Jeg elsker at se på kunst. Ja, nej tak. Jeg får brunsviger på min første dag. Ayo. Rigtig fynbo. En rigtig fynbo. Spiser selvfølgelig brunsviger. Selvfølgelig. Hvad har vi ellers? Jeg kan godt lide motorsport. Nej, ikke rigtigt. Jeg har læst alle Harry Potter-bøgerne. Heller ikke. Jeg kan huske, at jeg gjorde det, da jeg var sådan 7 år. Forfærdelig idé. Jeg fattede ikke en skid. Jeg kan godt lide paintball. Typisk, jeg har aldrig prøvet det før, men jeg gad virkelig godt. Jeg kan godt lide at spille minigolf. Det kan noget. Minigolf kan noget. Jeg bruger hudprodukter. Det gør jeg faktisk heller ikke. Og igen, det er dead answer. Fuck af med det. Jeg må være ærlig her og sige, at prøv at høre, jeg er fynbo number one. Altså, og det siger jeg, og jeg sådan er bare sådan en plastikfan, når det kommer til OB, så måske burde jeg egentlig opgive mit fynske pas. Men altså, selvfølgelig får jeg brunsviger på min hverdag. Det er traditionen. Vi vælger at gå med det. Og jeg er Kasper Schmeichel. Hey, let's go. Du er en ægte morsvend med hang til blødpop og Jussi Adler-romaner. Okay, ikke rigtigt, men jo, blødpop, ved du hvad, det kan noget. Rasmus Sebak, det går så lige i hjertet. Kasper Schmeichel, ved du hvad, jeg tager det. Den har jeg meget svært ved at brokke mig over i hvert fald. Det vil jeg gerne være ærlig om. Kasper Schmeichel, mine damer og herrer, I'll take it. Og med det, så var der altså det for den absolut mest random video, jeg nogensinde lavet på kanalen her. Jeg ved ikke engang, om det var sjovt at se. Det håber jeg, det var. Hvis det var, så vil jeg sætte utroligt stor pris på, hvis I selvfølgelig vil smide like på videoen.
Det hjælper altid, hvis I nød det. Det vil jeg sætte virkelig stor pris på. Skriv en kommentar, hvad synes I? Hvis I synes, well, jeg vil sige, hvis I synes, det var noget pis, så ved jeg ikke, hvorfor fanden I stadigvæk ser med. Men skud ud, hvis I gør. Men ja, lad mig høre, hvad I synes om det. Om ikke andet, så er der så gerne at sige en tusind mange tak, fordi alle som er sammen. Som sagt, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned over. Smid like på den. Subscribe, så vi ser mere. Og vi ses.